Nogle gange kan det være en lille smule svært at skrive sig ud af, hvordan man laver tingene, så jeg prøver lige med en lille video. Først så tager du 100 gram almindelig marcipan. I det, der masserer du en spiseskefuld rom ind i. Når du har gjort det, så tager du små stykker og trykker dem helt flade, så du har sådan nogle små pandekager. Oven på de her små pandekager, der ligger du en lille bitte klat rød skovbærmarcipan. Oven på det en ristet mandel. Den ristede mandel, det betyder, at jeg har givet den cirka 10 minutter i ovnen ved 75 grader. Så fremhæver du ligesom mandelens super gode smag. Så pakker jeg det almindelige marcipan rundt om, så godt som man nu kan. Og så ruller jeg den simpelthen forsigtigt ind i min hånd, indtil jeg har en kugle. De kan godt blive en lille smule æggeformet på grund af mandelens form. Hvis du er meget opsat på at have dem helt runde, så kunne du bruge hasselnødder i stedet for, men det giver lidt en anden smag. Den her har jeg tænkt mig at dyppe i 55% chokolade og rulle i hakkede pistachienødder og lakridspulver. Held og lykke! Har så det endelige resultat af julekuglerne med skovbær. Jeg valgte i sidste øjeblik at lave lidt om på opskriften og har kun tilsat pistachienødder, som jeg så ristede og saltede i stedet for og hakket groft, og så droppede jeg simpelthen lakridspulveret. Men altså de ser rimelig lækker ud, så jeg håber de smager godt.